ikke en religion, men kærlighed. Det er lidt svært at omfatte, når han optræder meningsfuldt og meningsløst på forskellige tider over for sin skabning. Imidlertid er det også lidt vigtigt at forstå, at Gud han meddeler sig til sine mennesker ved sin ånd gennem Logos, det levende ord. Moderne kristne og skriftkloge, de stiller sig stadig op og proklamerer for eksempel, at jeg tror ikke på kirkens Gud, men jeg tror på Bibelens Gud. Det efterlader et indtryk, som tusinde kristne såkaldte fundamentalister hylder, nemlig at Bibelen er ufejlbarlig og bør følges i alle dens ord og udlægninger. Sådan kan verdensreligionerne fortsætte på ubestemt tid med at gøre mennesker til lydslaver af et hvilken som helst religionspræget sammenrend. Det gælder alle religiøse trosamfund, der slavisk anvender skriftlige udlægninger til at mørkelægge et menneskes personlige identitet som gudmenneske i kærlighed. Alt sammen omstændigheder, der fører til vedvarende ufred i verden. Med hensyn til Bibelen, så er det efterhånden en kendsgerning, at alt, hvad vi har i denne her bog, er tusinder afskrifters afskrift med 10.000 af varianter, fejl og forfalskninger. Alligevel er bibelhistorien den store fortælling om jødefolket og menneskers forestillinger om Gud i tilværelsen. Hvis man kan læse sådan et værk, der kan bibringe enhver retningsgivende forslag til at omdanne troens gave til en indre vished. Du er ikke fritaget for medliv med omgivelserne og i at deltage på en måde, der relaterer til begreber, som ingen er større end den, der sætter sit liv til for sin næste. Et udsagn, der sætter dagsordenen for enhver. Mennesket er fundamentalt og historisk, hyklerisk, destruktiv og egensindig. Livsopgaven for enhver bliver at blive omvendt, hvilket er en livslang daglig konfrontation for os alle. Man kan også sige, at et menneskeliv ikke på nogen måde kan forædles til fuldkommenhed i en levetid. Derfor har vi så mange grader af menneskelig adfærd, hvor det kan være afskyeligt for eksempel at befinde sig blandt en flok religiøse, hellige eller politisk toneangivere, der er styret af magtbrynde og stemninger. Eller dem, som i tilknytning til sådan noget, de efterstræber andres liv og førlighed. Noget, som er til stede i et hvert menneskeskabt samfund, politisk og religiøst. Man kan udtrykke nødvendigheden af at gå i modsat retning af en folke- eller flokstemning i tillid til en omvendeparat, udviklet, dagsbevidst sindstilstand. Dertil hjælper os Gud, at vi må efterleve, at Gud han ikke er en religion, men kærlighed.